Rigtig hjertelig velkommen til en ny udstilling i Carl Nielsens barndomshjem. Vi har gjort os umage for at skabe en rar, varm, hjemlig atmosfære, der byder alle vores gæster hjertelig velkommen. Og fra første færd så opdager man, at der er noget særligt på spil, for vi har brugt alle sanser. Vi har dufte, vi har lyde, som kommer. Der er ting, man må sætte sig i møblerne, man må bladre i bøgerne, man må røre ved det. Man kan for eksempel også daske lidt til duftgeranien herover, som man havde i mange hjem på den her tid, og som man i særlig grad daskede til, når de fine gæster kom som præsten. Herover i sygkurven, der er her, hvor jeg forestiller mig, at Carl Nielsens mor og søstre har siddet om aftenen og lavet håndarbejde. Og det kan man jo sætte sig ned og strikke lidt, hvis det er det, man har lyst til. Så den her nikspille og ikke røre, som tit er på museerne, den har vi forsøgt at fjerne og gøre, at man egentlig kan sætte sig, man kan bruge, man kan være, som man nu vil være i et hjem.